Hej, her kommer en historie om din nye kaffe. Den bliver lavet af flittige bønder på vores mange forskellige små plantager fordelt rundt i Afrika. Der har vi udviklet en ny måde at forarbejde kaffebønner på, der giver dig en sublim og spændende ny smagsoplevelse. En kaffe, der er bæredygtig, økologisk og medlem af Fairtrade-ordningen. Det er Rustico.